fisker fra Viby, der vist nok helt knude. Han drog til IKEA og drak hjermenud. Kun iført ledning og fersken likør blev han ansat på flekstid som tysk fotograf. Jeg står med en bajer i favnen og drømmer min ven var død. Han skubbede min hustru i havnen. Jeg gjorde det, fordi jeg er syg. Før vi går til fest, vi pynter os med tus, for rigtig i den gas. Så sniffer vi vin og chokolademus, og skyder en mand, der kalder jazz.